Ja, nu kan jeg høre rådhusuret her i København, så jeg vil gerne sige buongiorno og velkommen til vores vinterudgave af Buongiorno Italien. Jeg skal minde jer om, at jer, der deltager her, I får tilsendt den her PowerPoint-præsentation, som jeg viser jer her. Så I kan læne jer tilbage og lytte, og så modtage den her præsentation med de noter, det nu er, eller selv tage jeres egne noter. Men det er en service, som vi giver jer her efterfølgende. Og fordi vi er live, så er der selvfølgelig mulighed for at stille spørgsmål, når vi er færdige med præsentationen her. Der er I velkommen enten til at skrive eller slå jeres mikrofon til og stille spørgsmål. Hvis jeg ikke kan svare, så lover jeg at researche på jeres spørgsmål, så I får svar efterfølgende. Men lad os gå i gang. Vi skal starte med valget i USA, som selvfølgelig som har betydning for Italien. Hvad tænker den italienske befolkning egentlig om udfaldet af det amerikanske valg? Donald Trump er blevet valgt som USA's næste præsident, og en undersøgelse lavet af Istituto Piepoli viser, at 3 ud af 4 italienere er utilfredse med valgets udfald. Det mest overraskende i den her undersøgelse er dog, at skuffelsen sker på tværs af hele det politiske spektrum, fra det yderste højre til det yderste venstre. Italienerne de ser generelt Trump som en kontroversiel og alt for radikal figur, der går imod de klassiske demokratiske værdier. Det eneste parti, der åbent har fejret Trumps sejr, det er det højrepopulistiske parti, Lega. Meloni, hendes relation til USA er vigtig. Da Meloni selv blev indsat som Italiens premierminister, der var der mange i Europa, der frygtede, at det ville betyde en mere protektionistisk og højredrejet økonomi i landet. Det har dog vist sig, at Meloni er langt mere pro-Europa og pro-Vesten, end man troede. Hun har ført en mere midtersøgende politik med fokus på internationalt samarbejde mellem Europa og USA. Og hun har også taget afstand til lande som Rusland og Kina. Hun er en af dem, der har meldt allerklarest ud i forhold til Ruslands invasion af Ukraine. Og så har hun faktisk også slettet Italiens plads i Kinas silkevejsaftale. Og så har hun været en af de tydeligste støtter af Joe Bidens politik i USA. Af historiske og økonomiske grunde, så har Italien og USA haft et tæt samarbejde siden 2. verdenskrigs slutning. Og Meloni var da også en af de første til at lykønske Trump med sejren. Man spekulerer lige nu på, om det er Italien og Meloni, der skal være det land, der taler Europas sag over for USA. Med Tyskland og Frankrig i politisk krise, der ser man Italien som det bedste kort, hvis man skal gøre sine hoser grønne for amerikanerne. Jeg har taget de her fotos med af en middag for ikke så lang tid siden, der blev holdt, hvor Meloni og Musk de sad tæt på hinanden hele aftenen, og det har både politikere og italienere altså debatteret lystigt, hvad er det, der foregår. Det er kendt, at hun har knyttet relationer med Elon Musk, og hun uden tvivl via ham kan påvirke Trump-administrationen. Teslas medstifter og CEO Elon Musk, han har også givet hende en pris, en Global Citizen Award i New York, hvor han roste hende for at skabe jobs og vækst i Italien. Musk han har også rost Meloni for Italiens omdiskuterede asylcentre i Albanien. Da italienske dommere i november det her år afviste, at en gruppe immigranter skulle bo på centret, fordi man mener, at det her asylcenter er imod international ret, så gjorde Musk nar af de her italienske dommere. Hvorefter den italienske præsident Mattarella svarede, Italien er et demokratisk land, som sagtens kan håndtere sin grundlov uden indblanding fra andre. Respekter vores suverænitet. Og det har altså været meget oppe i italienske medier, den her ordudveksling mellem Elon Musk på den ene side, og så Italien med Meloni og Mattarella på den anden. Vi skal se lidt på økonomien mellem Italien og USA, så er USA et vigtigt eksportmarked for Italien. Det er det 5. største marked.
Støvlelandet eksporterer især fødevarer, modeartikler og våben til USA. Og alt efter sektor, så kan Italien derfor drage fordel af Trumps politik, end også det modsatte. Selvom Trump endnu ikke taler om told på varer mellem USA og Europa, så frygter man, at priserne på italienske råvarer kan stige på det amerikanske marked, og at USA i stedet vil fokusere på sine egne produkter. Italien har brug for USA som et eksportmarked, især grundet den tyske afmatning. Tyskland er den vigtigste kunde for Made in Italy for Italien, og den faldende eksport er medvirkende til, at kreditratingbureauet Moody's vurderer Italiens vækst til at være maks 1% resten af året. Skal vi se på en sektor, som spås betydelig fremgang under Trump, så er det landets våbenproduktion. Italien er en af Europas førende lande inden for fremstilling af bomber og maskinpistoler, geværer, artilleri, helikopter og fly. Og den italienske våbenfabrik Leonardo er den 13. største i verden. Så hvis Trump han fastholder, at NATO skal opruste yderligere, så vil det give flere bestillinger i Italien. Italien er Europas største militærmagt næst efter Storbritannien, og Italien er nummer 6 i verden, hvad angår indtægter fra forsvarssektoren. Italien har, som jeg nævnte før, har gjort sin stemme til kende i forhold til konflikten mellem Ukraine og Rusland, og står helt klart på Ukraines side. Det italienske erhvervsministerium og ministeren for Made in Italy, Adolfo Urso, de har gået skridtet videre og er ved at knytte tættere økonomiske bånd med Ukraine. De har netop underskrevet en aftale med landet og virksomheden Medinvest, der skal sørge for import af mineraler fra det krigshavede land. Aftalen er en del af en plan, som skal relancere en stålfabrik i Italien, Piombino, og skal skabe et samarbejde mellem de to lande inden for teknologisk banebrydende stålproduktion med lav miljøpåvirkning af en værdi 1,5 milliarder euro. Aftalen, udover det rent økonomiske, så handler aftalen også om, at man vil dele viden, og man vil forske, og man vil mappe mulighederne for minedrift og stålproduktion mellem de to lande. Og derfor så er det her også en politisk udmelding fra Italien i forhold til at støtte Ukraines økonomiske og internationale position her i Vesten. Så skal vi se lidt på en anden vigtig sektor her, som har været ventet i efteråret. Det er naturligvis italienerne, der har høstet druer og oliven her i efteråret. Italienerne i år, de har set frem mod høsten af druer og oliven med spænding og nervøsitet. Italien er meget præget af klimaforandringer, voldsomme regnskyld, storme og frost og tørke. De kompromitterer virkelig det italienske landbrug og gør årshjulet helt uforudsigeligt. Og tingene kulminerede sidste år i Italien, hvor at Italien havde en historisk dårligt år inden for både vin- og olivenproduktionen. Så er der stadigvæk bakterien Xylella fastidiosa, som driller, når det kommer til olivenproduktionen. Den blev opdaget første gang i 2013 i Puglia, og det er en bakterie, der forhindrer træer i at optage vand og næring. Bakterien har efterhånden slået 60 millioner oliventræer ihjel i Puglia, og for vinstokkenes del, så har de været meget hærget af bladskimmel i de her lidt våde år. Lad os se på 2024, når det kommer til høsten inden for vin. Der er et klart bedre udbytte i 24 end i 23. Det har generelt været rigtig dårligt vinår for de sydeuropæiske lande. Italien klarer sig bedst her, på trods af også ekstremt vejr i hele landet i 24. De har en forbedring på 7% i samlet udbytte i forhold til 23. Italien ligger dog stadig 12,5% under sit 5-årige gennemsnit for høstudbytte, når det kommer til druer. Men bibeholder altså stadigvæk også i år sin plads som en af verdens største vinproducenter. De italienske vinbønder har været dygtige til at omstille sig. De er resiliente, og de takler det skiftende klima med opsamling af regnvand til vanding,
flere og flere bruger oprindelige druer, vindruetyper, der er mere robuste for det lokale klima i Italien. Og så prøver de at højne biodiversiteten i vinmarkerne og på den måde gøre planterne sundere. Ser vi på de druer, der er blevet høstet i 24, så er kvaliteten generelt ret god med udmærkelser i særlige zoner. Lad os se på olivenhøsten. Det er en bedre høst i år end i 23. I 23 var der særlige områder, hvor der kun blev høstet halvdelen af, hvad man plejede. De her lange perioder med tørke i 24 og Xylella-bakterien det indvirker stadig på situationen, så man visse steder høster 30% mindre, end hvad man plejer. Så der er lidt flere oliven at høste i år, men frugterne de giver mindre olie. Det har nok noget med tørken at gøre. Til gengæld så er kvaliteten af olien altså nærmest uovertruffen høj. Man taler om en meget, meget balanceret aroma, og er stadigvæk en høj grad af sundhed i de her oliven for dem, der spiser olivenolien. Lige nu så er den italienske olivenolie den eneste i vækst på et marked, der er præget af historisk høje priser. I har nok lagt mærke til det, når I selv skal ned og købe olivenolie i supermarkedet. Jeg har lige taget lidt gennemsnitspriser med her. Jeg synes, det er interessant at se. I 21 der kostede et kilo olivenolie 4-5 euro. I 22 stiger det til mellem 6 og 7 euro. I 23 der er vi oppe på 8-9 euro per liter, og i 24 er vi altså oppe på en gennemsnitspris på 9-11 euro per liter. Og jeg har nogle faktorer her med. Det vi kan se, der især der spiller ind på prisen, det er det her klimaforandringerne. I 23 var det især også de højere energipriser, som har gjort det dyrere at producere olivenolie. Men altså Italien førende på markedet for olivenolie lige nu, men stadigvæk ret høje priser, som stiger. Så vil jeg helt kort bare tale om PNRR. Det er den her recovery plan, som Italien har igangsat efter corona. En stor del af de ressourcer, som de får via lån fra EU, de penge bliver pumpet ind i byggesektoren, og især går man ind og prioriterer offentlige bygninger. Og altså sidste år har man virkelig arbejdet på enten renovere eller bygge nye skoler. Altså omkring 40% af landets skoler, de får lige nu et løft igennem de her særlige penge gennem PNRR. Ressourcerne. Det er både, at man vil løfte faciliteterne, det skal være mere bæredygtige bygninger, man skal være bedre til affaldshåndtering på skolerne, og man vil gerne videreuddanne lærerstaben. Jeg har et billede med her af en model for en ny skole uden for Bari i Puglia. Det er især de syditalienske skoler, som er ret nedslidte, så man håber, at bedre faciliteter her vil øge elevernes trivsel og løfte lokalområder. Ligesom her i Danmark, der taler man også om influencer marketing i Italien. I år har man kæmpet med at lave en regulering og nogle love, der gør det nemmere for det stigende antal bloggere og influencers, som findes i Italien, og som tjener flere penge på at også promovere produkter. Man estimerer, at indkomsten ved influencer marketing i Italien ligger på ca. 375 millioner euro i 24. Det er en stigning på 8% siden 23. Det er en økonomi, som man rigtig gerne vil sikre bliver reguleret, men som man også gerne vil inkassere skat på. Og derfor har man her fra 1. januar 25 indfører man en branchekode, der bliver kaldt Codice Ateco, som de her influencer de skal registrere deres virksomhed under. Det handler altså om, at de her influencer de skal tage på sig at drive en virksomhed, og de skal indrapportere, hvad de tjener. Der er altså nogle influencer i Italien, der er rigtig dygtige, og som også er gået globalt. Den rigeste og mest succesfulde, det er hende her, Chiara Ferragni, som jeg har med på billedet her. Hun sidder ved siden af Naomi Campbell til et modeshow. Hun tjener omkring 40 millioner euro om året og har 30 millioner følgere på Instagram.
Det er noget af det sidste her, jeg vil tage fat i. Det er det, man taler om i samfundet i forbindelse med den internationale dag for afskaffelse af vold mod kvinder, som faldt her den 25. november. Der blev der endeligt udmålt en straf til en af de tidligere kærester, som har en af de desværre mange partnere, som har slået sin italienske kæreste ihjel i 24. Nej, det gjorde han i 2020. Han er blevet dømt her den 25. til livstid i Italien, og det falder symbolsk altså på dagen for afskaffelse af vold mod kvinder. Der har været de sidste måneder stigende fokus på kvindedrab i Italien. Italien har desværre et af de højeste tal for kvinde- og partnerdrab i Europa. Den her strafudmåling for hende her, Lorena Quadrana, hendes kæreste Antonio Di Pace, han slår hende ihjel i 2020 i Messina på Sicilien og har siddet fængslet lidt siden. Han får altså sin livstidsdom her den 25. november, og i den forbindelse har der været italienere på gaden, der har demonstreret og manifesteret sig og virkelig gerne vil have, at lovgivningen nu bliver skrappere. Fordi kvinder. Der er en del italienske debattører, også italienske filmskabere, som lige nu dokumenterer og laver film om det her problem. Og det er altså et sted, hvor man nu i Italien begynder at skærpe lovene og straffene betydeligt. Og det sidste slide her skal vi have fat i turismen. Italien er jo et af verdens mest besøgte lande for turister. Man har i årevis været bevidst om masseturismens påvirkning af Italien. Og fordi der jo slides på den her både infrastrukturen i Italien, men også på selve de verdensberømte attraktioner. Et eksempel er, at man nu prøver at inddæmme turismen. Det gør man blandt andet i Pompeji. For allerførste gang har man nu sat loft på, hvor mange der må komme ind i ruinbyen Pompeji, der ligger syd for Napoli. Det er byen, der blev begravet af lava i år 79, og som hver dag har tusindvis af gæster. Den 1. oktober der får Pompeji svimlende 36.000 besøgende på en dag. Og det er altså også fordi, man i Italien har de her kultursøndage, hvor den første søndag i måneden, der er der gratis adgang. Det har selvfølgelig også hjulpet på, at der er kommet mange turister, men ikke desto mindre, så synes man, det var alt for mange. Så derfor har man nu i Pompeji sat et loft på maks 20.000 gæster på dag. Italien er altså fanget det her dilemma med, at man både tjener penge på turister, men at man også bliver nødt til at passe på sin kulturarv. Et godt eksempel på den her svære balancegang, det er Trevi-fontænen, som man lige nu er begyndt at restaurere på grund af det katolske jubilæum, der starter. Og man er blevet nødt til at afskærme folk for at kunne komme helt hen til fontænen, men man vil altså stadigvæk gerne give folk adgang til. Og derfor har man lavet det her sindrige system, hvor folk de bliver lukket ind i grupper, og så kan de gå på den her bro hen over springvandet og tage de fotos, de nu gerne vil.